Ja, så er krabben blevet kold, efter den er blevet kogt, og man kan begynde at tage den fra hinanden. Man kan lade sine gæster gøre det selv, hvis det er nogen, der er mod på det, og sætte sig ud og hygge sig og holde et krabbegilde. Men man kan også godt gøre det i køkkenet, og hvis man skal bruge kødet til noget andet end sådan en krabbeskjold, så gør man det typisk i køkkenet. Og der begynder man så med at rydde benene af, og det er kløerne. Og så skal man have kroppen skilt fra skjoldet, og det bruger jeg lige en kniv til at slå lidt ind til hver side. Så mine fingre er ikke stærke nok til at gøre det uden. Og så går det lidt lettere at skille ad. Og så har man to dele, kroppen og skjoldet. Begynder på kroppen, så er det eneste, man ikke kan spise på krabben, det er de her fiberagtige gæller, som sidder på siden. De skal fjernes. De skal også fjernes, hvis man bruger kroppen til at komme bisk på, eller hvad man nu ellers gør. Så dem tager vi lige af i første omgang. Så lægger vi den lidt til side. Så har man så skjoldet, og der er så et par af dem, der sat sig derind, så hvis der gør det, så piller man også lige det ud. Og så skal man have åbnet skjoldet op lidt, og der har krabben sådan en fin linje allerede, hvor man kan lægge sin flade hånd på og trykke. Og så kan man tage lidt mere af skallen af, så den bliver åbnet op. Og så skal man passe på, at der ikke kommer små stykker ind i det, man skal spise, for det er ikke særlig behageligt. Det kan ikke altid undgås. Prøv at holde så meget ud som muligt. Så er der en ting mere, man ikke kan spise på krabben, det er maven, som er en benet del, som sidder herinde bag øjnene. Og man stikker lige en finger ned under og trækker den ud. Og det kan man simpelthen mærke, når man har den. Så længe der ikke er andre små bidder, som er blevet tilbage eller brækket af, så er alt det kød, der er tilbage i krabben, det kan spises. Og når man serverer den i skallen, ja, så lader man typisk det brune kød ligge i bunden. Og så tager man det hvide kød fra kroppen og kløerne og lægger ovenpå. For at få det ud af kroppen, tager man en kniv og flækker den ned langs midten. Det er også en god idé at gøre, hvis man skal bruge den til at koge suppe på, for jo mindre stykkerne er, jo nemmere er det. Og få alt smagen ud. Så skræller man så det, der sidder der. Og lige tage en hummergaffel til hjælp også. Fordi herinde, i de der små ligesom celler, ligesom der er på en hummer, der sidder også hvidt kød, som man hvis man selv sidder og piller, sagtens kan sidde og have tålmodighed til at tage ud. Hvis man alligevel skal koge form eller bisk eller noget andet på den, så kan man selvfølgelig lade det blive i og lade det gå med i gryden. Som forvilder sig ind i kødet. Ellers så tager man bare en hummergaffel til hjælp og fjerner klokødet. Minus den der hårde del, som man også ser i hummerklør, som er sådan lidt af en celluloidagtig ting, som man ikke kan spise.
Ja, det er et pillearbejde. Men som man siger, øvelse gør mester, og når man først har prøvet de første 5 stykker, så går det noget hurtigere for hånden. Alt det hvide kød sidder i kløerne. Det er det, som man kender hjemmefra. De store kløer fra hannerne, som man traditionelt spiser. Så. Det behøver man ikke så meget andet end sådan en krabbe. Hvis man vælger at servere den i skjoldet, så skal man faktisk bare have et stykke godt brød til. Man kan vælge at give en dressing til, eller en salat også, men egentlig er det slet ikke nødvendigt. Der er forskel på krabben, det må man sige. Nogle gange så er man mere heldig end andre gange. Nogle gange er der mere kød i end andre. Det er der desværre ikke nogen 100% regel for at tjekke, før man åbner dem. Sådan. Så er der egentlig en halv krabbe. Klar til at spise. Den skal så bare garneres med lidt dild og lidt citron. Og som sagt lidt dressing. Og så har man en herlig forret. Man kan også vælge at gratinere den. Kom lidt hakket urte, måske lidt hvidløg i. Og kom lidt rasp og en smørklat på toppen og skub den i ovnen. Så har man en anden nem variation.